Nu har I selv haft nogle børn med herop, og de ligger der i alderen omkring 7, 8, 9 år. Hvordan er de faldet til i sådan en helt ny familie, som det jo er? Jeg synes, de er faldet meget fint til, og de har været meget glade for det. De fungerer, netop den aldersgruppe fungerer altså fantastisk godt og er meget afslappet. Der har været nogle situationer, hvor vi har oplevet sådan set, at forældrene var bange for at miste deres børn heroppe i starten af kollektivet og i tankerne. Og det har man sådan set oplevet, at det gjorde de sgu egentlig også i starten. Det er sådan ligesom vænnet sig til. Hvordan mistede de dem? Mistede dem, fordi de måske ikke fik det kærlighedsforhold til dem, altså de der tilknytningsforhold på grund af mad og på grund af mange andre forhold, som forældrene selvfølgelig har behov for, og dermed også ungerne selvfølgelig. Og så kommer de herop, og så kan de lige pludselig drøne afsted i slottet og ud i parken, og så kommer de faktisk tilbage til en. Men det er ligesom, det gik der selvfølgelig et stykke tid med, og det er ligesom, hvad føler jeg i hvert fald, det er vendt tilbage til, at man nu vil godt vide, hvor ungerne hører til igen, altså, og man har de her tilknytningsforhold. Når nu jeres børns aldersgruppe, der er 7-8 år i dag, vokser op og kommer op i 14-18 års alder, kan der så blive problemer her i kollektivet med den gruppe? Jeg tror det ikke. Jeg tror sådan set, at de får nogle gode muligheder for simpelthen at være med i kollektivet. Der er flere ting med, sådan set, fordi vi er bange om det. Og de får forskellige oplevelser hos de forskellige mennesker. Altså, jeg er måske god til at lave en eller anden lille ting med ungerne, og nogle andre er gode til at lave nogle andre ting. Og dermed får de sådan set mulighed for at få en hel masse ting, opleve en hel masse ting positivt, og få brugt deres kræfter på disse ting. Og det tror jeg giver dem inspiration til at arbejde videre med disse ting. Og så går det jo sådan set, at de skal være med i det, vi laver. De får en forståelse for, hvorfor vi laver disse ting, modsætning til et stykke kontorarbejde, hvor de ikke rigtig kan gå med i på nuværende tidspunkt. Der får de sådan ligesom, at man engagerer sig i arbejdet. Men det der er, man så meget snakker om ude i samfundet, om arbejdstidsregler. Den oplever de jo ikke heroppe, vel? Fordi jeg arbejder både morgen, middag og aften, søndag og lørdag og det hele, ikke? Jo, der glider det. Der glider simpelthen arbejde og fritid ud i ægget. Hvad siger børn til det? At far og mor ikke kommer hjem fra arbejde klokken 4, og så først skal gå næste morgen igen? Ja, det har jeg ikke tænkt over. Hvad siger du? Det kan de vist kun opfatte som noget naturligt. Jeg tror også, de er helt sikkert, de har noget. Nu er det ikke sådan, at der er jo nogle af forældrene her. Der er mange af forældrene, der arbejder her. Og de kommer altså hjem, ikke? Mm. Så nu er vi her på stedet, og derfor oplever vi det måske ikke sådan. Men det er da sådan, at vi skal nå frem til, at mange forældre er her hjemme, og især også det med børn og alle de ting, sådan så at de får et arbejde måske halvtids og så noget heltids udenfor. Fordi der er også forældre, der ønsker simpelthen at være ude i samfundet og arbejde med de ting, som de netop har fået uddannelse i, og ikke vil slippe det. Men samtidig vil godt have tilknytning til deres børn herhjemme, og så få et stykke arbejde af en eller anden karakter, som tilfredsstiller dem, og hvor de kan gå med i sammen med børnene i. Sådan så de får et logisk fællesskab med børnene og dem selv, altså. Er der nogen meddelelser i dag? Ja, jeg har en fra landbrugsgruppen. Vi har tre aktiviteter i gang for øjeblikket. Silovagterne og kartoffeloptagning og roeoptagning. Kartoffeloptagningen, den kulminerer i næste uge, fordi at der skal vi levere 400 tons med lastvognen og med traktoren. Og vi skal bruge fire mand til at tage op i weekenden og det meste næste uge. Men i weekenden, der har jeg en plan her, hvor I kan komme og henvende jer til mig. Skriv så på. Der kan godt være to store børn med hver gang. Og vi har fået lavet sådan en fix gasvarmer derude, så hænderne, så I ikke bliver kold om hænderne, når I står derude. Ja. Nede i kostallen. Nej, det hedder ikke kostallen mere. Der er en på landbrugstavlen lavet et skema også, hvor I kan gå ned og tjekke efter, at I har skrevet på. Og I kan eventuelt selv skrive jer på dernede.
Vi har flere forskellige møder. Vi har noget, vi kalder meddelelsesmøde, ikke? Som foregår 3 gange om ugen. Og så har vi noget, vi kalder fællesmøde, som foregår om lørdagen. Og det er mere ting, der rækker ud over det daglige, vi diskuterer på de her fællesmøder om lørdagen. Men i det daglige, der er det mest sådan set arbejdsgrupperne, der fremlægger, hvad de mener, der skal ske inden for deres afdeling der. Og så tager vi stilling til, om det nu er i orden, eller det ikke er i orden. For de er arbejdsgrupperne sådan sådan, de er ret selvstyrende, og det er sådan ret decentraliseret det hele, hvor altså det er ikke alting, vi sidder og diskuterer derinde, for så kunne vi sgu få nok at gøre. Ja, gartnergruppen har også en kort meddelelse. Nu kan det godt lyde som om, at landbrugsgruppen de tager godt for sig af retterne med hensyn til arbejde i weekenden. Men vi har rent faktisk en opgave, som er meget påtrængende. I det, vi har stående nede på stykket hernede i vores køkkenhave, udplantet i juni måned 2000 moderplanter af jordbær. Og de er på nuværende tidspunkt klar til at blive udplantet, det vil sige de unge planter fra de der 2000 planter, der står dernede. Og det giver i alt 15.000 jordbærplanter, som vi meget gerne skal ud i denne weekend. Vi er i forvejen meget sent på den, men hvis vi planter dem ud nu, kan vi godt påregne et nogenlunde godt udbytte til næste år. Så det er sådan set meget påtrængende, at vi går i gang med den opgave nu, og planterne er som sagt klar. Og vi regner med, at vi skal bruge en 15-20 mennesker, og så kan vi klare det på en 8-9 timer. Det vil sige, at der er virkelig en fælles opgave her, som vi kan bare tage fat på. Og jeg vil egentlig godt opfordre jer til at markere jer, sådan, så vi har et lille indtryk af, hvor mange der godt kunne tænke sig at være. Altså for en eller anden form for håndsoprækning, så vi har et lille indtryk af, hvor mange der er muligt for. I har taget en masse af det, det ved jeg godt. Ja. Men altså, der må alligevel være nogen, der... Der skal lidt mere ud. Så startede vi med at lave nogle budgetter. Hver gruppe har lavet sit budget. Og inden for det budget, der arbejder gruppen altså sådan set selvstændigt. Den gruppe tager de daglige beslutninger. Der er også længere tidsbeslutninger. Men lige så snart man overskrider sit budget, så må man tilbage over fællesmødet og have godtaget et eller andet ønske i en eller anden retning. Og så selvfølgelig sammenholdt med, hvad andre grupper har ønsker. Mm. Men altså, så længe man kører ind for sit budget, så kører arbejdsgrupperne selvstændigt. Og det er en vigtig del af den måde, det fungerer på. Der er det jo også sådan igen, at hvis man ligesom skal ændre principper, eller man skal tage nogle nye større beslutninger, så går det også ud over selve arbejdsgruppen. Så kommer det op på et af vores fællesmøder, eller så videre, hvor vi så tager en samlet snak om det, og en beslutning derefter. Mm. Nu snakker jeg om budget. Hvor får vi pengene fra? Vi har fælles økonomi, og det betyder, at alle de penge, vi tjener, går ind i en fælles kasse, og lige sådan de forskellige udgifter bliver så taget fra den fælles kasse. Og så får vi lommepenge, som så sådan set kun er til altså luksusforbrug. Ikke? Altså alt med tøj og mad og transport og sådan noget, det bliver dækket af den fælles kasse. For de hjemmearbejdende, der starter arbejdet, for eksempel i landbrugsgruppen, gerne med et morgenmøde, hvor man sidder og snakker om, hvilket arbejde man skal have foretaget den dag, ligesom i gartnergruppen. Og børnegruppen, de tager sig børnene, og i løbet af formiddagen, der går de ud og går tur med børnene og fodrer dyr. Det er som regel børnegruppens opgave. Skal jeg tage den derhen?
Er det stadigvæk kvindens arbejde at passe børnene, lægge dem til at sove, give dem noget at spise? Det er jo et af vores fornemmeste formål, det er at udligne skellene mellem mænd og kvinder. Men der vil jeg nok sige, der har vi i hvert fald en stor opgave foran os at få udlignet de skæld. Jeg vil nok sige, at altså, de opgaver, som har været kvinde- og mandeopgaver, de er stadigvæk kvinde- og mandeopgaver her. Ikke? Vi prøver ihærdigt at udligne dem. Og jeg synes, der er i hvert fald på mange områder, der er virkelig sket nogle ting. Jeg har mange gange tabt en mytryk her nu. Lidt for sobakke. Nå. Det har været en meget gennemgående del af planlægningen i arbejdet heroppe, at i begyndelsen skulle det være sådan, at dem, der vidste, hvad arbejdet drejede sig om, havde den faglige kompetence, de skulle gå ind i de arbejdsgrupper, hvor de kunne bruge arbejdet, eller bruge deres viden. For eksempel, at landmændene skulle i landbrugsgruppen. Men så har de samtidig en forpligtelse til at lære fra sig, så andre kan lære, hvordan det er at fungere for eksempel igen inden for landbruget. Og senere hen er det meningen, at vi skal kunne rotere mellem arbejdsgrupperne. Hver dag skal der laves middagsmad til omkring 100 personer, og det plejer der at være 5, der gør, og de starter omkring 3,5-4. Det plejer som oftest også at være de hjemmearbejdende, som laver middagsmad, fordi få udarbejdende er hjemme til klokken 3,5-4, så de kan være med på holdet. Ellers kan de gå ind, når de kommer. Og så spiser vi klokken 6 om aftenen. Vi skal have sådan en portion. Det er absolut ledet vores planer. Vi godt vil have mere kontakt med de omkringboende heroppe. Og vi vil meget gerne fortælle om, hvad det er, vi går og laver. Vi vil også gerne have besøg af folk, så de kan se, hvad der foregår heroppe på Svanholm. Det er sådan, at det her skal helt fremstå som et eksempel, og ikke som nogen sådan en tankevirksomhed. Og derfor er det vigtigt, at vi informerer om, hvordan det går. Og dermed kan bruges de ting, som vi har netop vist med eksemplerne. Men I er ikke et eksperiment, som samfundet skal samle op på et tidspunkt. I klarer jer selv. Nej, det er jo så ikke. Det skal ikke være noget eksperiment. Det er i hvert fald ikke et eksperiment fra mit vedkommende. Og det tror jeg, det er det ikke for mange, eller det er det ikke for nogen heroppe, tror jeg. Det er virkelig en sag for dem at så leve på den måde. Mere eller mindre selvfølgelig i forskellige måder, de er kommet ind i kollektivet på, og hvordan de har været med fra starten og sådan noget. Det er helt sikkert selvfølgelig. Men hvis nu der kom et nyt medlem i kollektivet udefra, som sagde, at det her vil jeg egentlig gerne være med i, og I på et eller andet tidspunkt fik plads til at tage op med flere nye, der kunne komme her. Vil det så være et lukket samfund, et fremmed miljø, man kom ind i, som det ville være svært at acceptere sig i? Altså den, der kommer ind, det er sådan, at de skal selvfølgelig være med i arbejdet et stykke tid, og ligesom kende det fuldstændig til bunds, hvordan det alt foregår. Altså, sådan så de ligesom er helt overbevist om, at de er med, når de virkelig træder ind. Og ja, sådan er det altså. Det er der også nogen, det arbejder vi også på nu. Der er nogen, der er meget interesseret i at komme ind nu, og som følger det meget kraftigt. Og Svanholm 1979, er det Danmark af 1990? Det er svært at sige. Jeg kunne da godt tænke mig det.